Assalamu alaikum og velkommen til den her video, hvor det er, at vi skal på vores første Umrah-rejse. Vi startede togturen ud med at læse en af Sheikh Abdullahs bøger for ligesom at forberede os en smule til den kommende Umrah-rejse, og vi glædede os helt vildt meget til den her surrealistiske rejse, som vi skulle på. Så ja. Vi fik bedt vores bøn ind på en restaurant, og vi fik også lidt at spise derinde, selvfølgelig. Og så fik vi indleveret vores kufferter efterfølgende. Så har vi Sheikh Abdullah dernede. Så kom vi i flyet, og vi skulle skifte 2 gange. Så fra København til Istanbul, og fra Istanbul til Saudi-Arabien. Og i alt der tog det cirka 6 timer, inden at vi landede i Saudi-Arabien. Herefter var vi på vej hen til vores hotel. Vi boede på et hotel, som hed Voco. Og på vejen derhen, der så vi en masse flotte moskéer, og udover det, så vi også Clock Tower, som er det her kendte Clock Tower, som er ved Kabaen, og det var simpelthen så smukt. Vi ankom til vores hotel, og det var bare så fint, og så efterfølgende gjorde vi os klar og var på vej over til Aisha Moskeen, som er den nærmeste grænse til Mekka. Når det er, at man skal udføre sin umrah, så skal man ligesom derud. Vi kom så ud til moskeen, og den var så flot. Det her, det er inde med pigerne, og det næste klip er inde ved mændene. Og det her fik vi så bedt vores bøn, og efterfølgende så skulle vi ud i bussen. Så ankom vi til Clock Tower, og så tænker jeg faktisk bare, at I lige kan læne jer lidt tilbage og se resten af videoen. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.